Efter at solbrillebanden blev snydt penge af kinesermanden, slog de ham ihjel. Hvis du mangler at klippe det, så her. Del 2 starter på Randers politistation, hvor vi møder 2 politibetjente, som snakker om den ulovlige import af brændenælder til Randers Regnskov. Mødesystem bånd. Den illegale brændenældeimport til Danmark er simpelthen blevet for stor. Hvad vil vi gøre med problemet? Jeg kender kun 2, der kan gøre noget ved det her problem. Solbrillebanden! Efter solbrillebanden kommer ind på politistationen, finder de til deres skræk ud af, at de skal ned på havnen for at finde Lange Johnny. Efter solbrillebanden har snakket med Johnny, finder de ud af, at de skal om bag skibsværftet. Det er terroristerne, som smugler brændenælder til Randers Regnskov. Nu skal du se. Nælder de lige der i de tønder. Er det tønderne? Ja. Okay. Min ven, det er ved at være bedetid. Nu skal vi lige se. Vinden den kommer fra syd, så skal vi dreje 53 grader. Det der. Så skal vi bede til Jylland. Til Billunds Politistation. Ja. Det altid gør. Ja. Det skal man. Ja. Ja. Det er nogle pæne tønder. Det er nogle pæne tønder. Det er det. Se, det er jo, der er jo sådan noget brændenælder i, og vi skal prøve at sælge det så godt vi kan. Og der er jo, Undskyld, hvad sagde du? Jeg hørte Hvad? Hør du ikke efter? Undskyld, det var... Hør du ikke efter?
Efter at solbrillebanden skyder den korrupte politibetjent, begynder de at tage afsted mod Randers politistation. Hvorfor må man ikke se, om jeg er skudt? Fordi det må man ikke. Jeg må ikke. Fordi det må man ikke. Det er ikke en blodig film, det her. Hey, der er popcorn. Popcorn, sejt! Nå, men bagefter tog solbrillebanden op til Randers politistation for at storme basen. Nej! Jeg står dernede på havnen! Flygte! Det er gået lidt væk! Ned på havnen! Nede på havnen! Jeg gider ikke have det pæs med dig, men jeg er din skur! Der opstår dyb kaos i rummet, og derfor beslutter de sig for at afgøre det med et spil dødens spil. Yahtzee. Dun, dun, dun! Så lad mig skrive dit navn. Du er elendig, det er altid. Hvor mange gange må jeg slå? En gang mere. Hvor mange gange mere? Nej! Det passer ikke der, for ved du hvad? Vil du stå det med 6, du? Nå. Det er 4 6'er. 4 6'er, ja. 4 6. Pænt, du! Nej! Jeg får dig ihjel! Nej! Du kan se på 3 træer, hvilket betyder, at jeg får 1000 point. 1000. Nej! Hvor fanden? Hvor er det sådan? En sekser nu! Hvad betyder jeg? Det gør det! Det er fandme rigtigt! Jeg får jeg! Hvor er det selvfølgelig med dig mere? Jeg er i voksen! Men der kan prøve! Det er en skolder! Det er solbrillebanden. De redder hele dagen. Det er solbrillebanden. De redder dagen fra de onde. Fra de onde.